Velkommen til Silkeborg Regionale TV her på Kanal Østjylland. Ja, du har tunet ind til kunst og kultur her på kanalen. Og med mig i dag, der har jeg en ny spændende kunstner. Det er Doris Bundgaard Hansen. Velkommen i studiet, Doris. Det er rigtig dejligt, at du kunne komme her i dag og berige os med din kunst. Og så er det jo det ved det, at Doris er ikke maler, men hun er væver. Og det er en helt speciel kunstart. Og man bliver dybt fascineret, når man går ind på Doris Bundgaards hjemmeside. Det kan man gøre. Den hedder dorisbundgaardhansen.dk, så det er hendes navn, og så bare .dk. Og se hendes værker, det synes jeg, I skal gøre. Vi sætter hendes adresse her, hjemmesideadresse her. Og Doris, nu må jeg så spørge, hvordan er du startet med billedvævning? Altså først så vævede jeg mange praktiske ting, sådan på puder, bordløber, dækservietter og den slags. Så det var tilfældigt, at jeg kom på et billedvævningskursus. Ja. Og der først i 70'erne, der måtte man væve med alt muligt grove ting og sjove ting og grene. Så det var sådan en sjov tid at gå i gang med at lære det. Så de første år, der vævede jeg en del og gik meget op i, hvad der kunne lade sig gøre egentlig. Jeg var... Så det er sådan cirka 50 år tilbage, da du snakker med 70'erne. Ja. Ja. Og... vævede også nogle grove ting til at hænge i nogle rum, hvor det var godt for akustikken, at der hængte nogle grove tekstile ting. Det hjælper på lyden. Ja, det er rigtigt. Så de første år, der var det sådan mere spændende. Hvad kan du lave? Hvad kan lade sig gøre? Hvad kan man finde ud af? Jeg har vævet tæppe med glasklumper i, og det var sådan noget kompliceret, men altså jeg fik det da, som jeg ville have det. Så det var først noget senere, jeg sådan begyndte at væve, hvad skal man kalde det, glatvævede tæpper. Ja. Jeg var jo dybt fascineret. Du har lige udstillet påsken her på Silkaden, ja, ude på Kirsberggården. Ja. Og der så jeg jo så nogle af dine værker, og jeg var jo dybt fascineret over, at man kan væve så detaljeret, som du gør. Ja, det kan man godt. Har du taget en uddannelse i det, eller hvordan starter sådan noget? Altså, du siger, du... Jamen, altså, det kom tilfældigt. Da jeg så synes det var så spændende, så har jeg været på en del kurser på vores kunstakademi. Og der var en væver, der hed Anne-Marie Kornerup, som var født svensk og havde et kursussted i Sverige. Og der har jeg været op flere gange og været på kursus ved hende. Hun var et utroligt sødt menneske og ville gerne lære fra sig. Og også det der med at omsætte en skitse til væv, fordi det er sådan set noget af det, der er svært til at begynde med. Hvad siger du? Skitse og til at lave en skitse. Altså man kan have en akvarel, ikke? Og hvordan kan du så væve den, så man får det samme frem i den, som man nu... kunne tænke sig at få. Ja, der må jo være nogle begrænsninger i, hvad man kan i forhold til at male. Man kan jo for eksempel i malen, der kan man jo lige male det over, hvis nu ens farve er lidt forkert. Ja. Det kan man ikke her. Det er bare at pille op og så lave det om igen. Ja. Sådan er det. Altså, jeg maler med trådene på den måde, at jeg blander mange farver. Jeg væver 4-5 tynde tråde og hør og uld sammen næsten altid. Ja. Og så kan man tage en lysere, der bliver lidt lysere, eller en mørk, der bliver lidt mørkere. Og på den måde kan man skifte farverne. Og det giver altså en større udfoldelse i farverne, hvis man bare bruger enkelt tråde med forskellige kulører. Ja. Og en hel del gange køber jeg, og så er der næsten aldrig farver nok i for eksempel en lyseblå nuance. Så farver jeg en del selv. Så det er sådan en blanding af det. Ja. Men vi sidder jo omgivet af nogle af dine værker, ja. Og som jeg lige nævnte før her, så var jeg ude og se nogle af dine værker ude i påskeudstillingen ude på Kirsberggården. Ja. Og du har lige to med, fordi jeg blev så forelsket i dem. Jeg tænkte, hvordan kan det lade sig gøre at lave sådan noget her, at væve sådan noget her? Altså, jeg er jo meget, jeg er helt uvidende her, når det gælder vævning. Ja. Vi har jo haft mange kunstnere ind, som maler, altså billedmaler og ikke også, eller skulptører, men altså, vævning, sådan en som den her, den er vævet på den led, og så er selve baggrunden vævet med forskellige teknikker og med rigtig mange farver i. Ja. Og så væver jeg hønen ved at sætte det op på nogle søm. Altså det, der hedder trenden, det er det, man sætter på væven. Ja. Og når jeg så har vævet den, så syr jeg den på sammen med fjerne.
Så du bruger faktisk nogle fjer. Ja, det kan jeg så se her på den her også. Den har nogle fjer her. Ja, for lige at få lidt mere liv i det. Ja, jeg synes, det var lidt sjovt at prøve at bruge dem. Ja. Så du bruger faktisk flere teknikker, for du fylder også hønen ud med noget, jeg kan mærke, der er et eller andet under her. Ja, fordi når man nu sidder med sådan en, så sidder der en hel masse ender her, og de blev bare lige puttet ind under, og så fyldte den jo lidt mere. Ja. Så før i tiden har jeg vævet mange skulpturelle ting sådan ud af, og jeg synes, det var meget spændende at få sådan nogle ting til at fungere. Og sådan et billede her, jeg tænker, hold da op, det er jo sådan noget nussepusse. Ja, det er noget nusseri, det her. Det må jo tage en evighed at lave sådan et billede. Ja, det tager nok en 15-20 timer at lave sådan en. Ja, det tænkte jeg. Det gør det. Og når man sådan på afstand altså, ser, altså jeg, når jeg stod sådan på afstand lige og så dine billeder derude, så tænker man jo ikke, det er vævet. Jeg troede, det var malet, og så kommer man til, nej, det er skam vævet. Ja. Det er helt fantastisk. Så, og nu har du så malet høns her. Men vi skulle lige starte med, nu var det lige fordi vi havde den der udstilling derude på Kirsebærgården, som vi har vist her på kanalen også. Men da du fik det lært, der var noget med det, du gik på aftenskole. Ja, jeg tog altså nogle forskellige kurser på Kunstakademiet og i Sverige og sådan noget. Okay. Så arbejdede jeg jo så selv med det i flere år, før jeg udstillede. Ja. Og så begyndte jeg at undervise på aftenskole også, men det var så ikke i billedvævning dengang. Det var jo almindelig vævning, og jeg havde nogle handicaphold og sådan noget. Så det er først, det er nok 10-15 år siden, jeg begyndte at undervise i billedvævning okay, også. Okay, det skal vi komme tilbage til, det med undervisning. Men jeg tænker, at i begyndelsen, hvordan fik du det til at fremstå i begyndelsen, og jeg tænker også i forhold til i dag, der må have været en udvikling, du er blevet det var der jo også. Bedre til det og alt det her. Det første store billede, jeg vævede, eller sådan større et, det var sådan nogle spidse bjerge og sådan noget vand forneden, og jeg var godt klar, og sådan så det jo ikke ud nogen steder. Nej. Så var den op og hænge ved åbne atelierdøre, så kommer der en dame ud og siger sådan lige så stille, når har du været der? Jeg kunne mærke, at jeg blev fuldstændig rød, for jeg har jo aldrig set det. Det var vild fantasi. Ja. Og det er sådan set ud i Sydkina, siger hun. Så det ved man ikke på forhånd. Det må være noget inspiration for underbevidstheden, ja, noget du har set. Ja, det må være tilfældigheder, jo. Ja. Og så har jeg selvfølgelig vævet mange ting, som er naturinspireret. Ja. Ikke så meget med grønne marker og sådan noget, men meget med bjerge og sten og den slags. Men mange kunstnere, der sker en udvikling, også i de billeder, de så maler, og det oplever du jo sikkert også. Jamen det gør man også. På et tidspunkt, så tror jeg, det kom til at dreje sig lidt mere om, at man kunne få folk til at se. Fordi når man laver sådan noget, så bliver man mere og mere skærpet i, hvad man ser. Altså små detaljer, farver og store ting også. Jeg var på en ferie i Tunesien, hvor jeg sad i et varmt hul ude midt i mørken, i et varmt vandhul ude midt i mørken med frost omkring. Okay. Og så alle de der linjer i sandet. Ja. Og da jeg fløj hjem, så var de samme linjer i skyerne med nogle bjerge op over. Det tror jeg nok, det vendte lidt, det jeg vævede. Jeg sad der og tegnede på alle de små lapper, jeg kunne finde. Ja. Og så vævede jeg en med ørken og en med bjergtoppe op over skyerne, og en med vand med isbjerge i. Ja. Sådan var en serie, der passede sammen. Hvad fik dig til at tage ud i ørkenen? Ja, det var bare en ferietur. Det var en ferietur? Ja, det var. Men så blev du så inspireret? Ja, det gjorde jeg. Det var ikke for at blive inspireret, men du var på ferie? Det var sådan noget, der fulgte med. Ja, okay. En overgang arbejdede jeg meget med billeder fra hulemalerierne. Jeg synes, det var ret spændende, alt det, de havde kunnet og gjort dengang. Ja. Og havde vævet nogle mellemstore ting og nogle små nogle. Og så på et tidspunkt, så lavede jeg det her, hvor jeg kalder den tegn fra andre tider. Vi havde været i Sverige og set nogle helleristninger. Ja, du kan faktisk også tage til Bornholm og se de der helleristninger med den okay, der. Ja. Dem har vi flere af på Bornholm. Ja. Og noget af det der med folk, der vandrer og dyrene vandrer, det der, det er inuiternes symbol på solen. Ja. Og lidt af hænderne fra Peterskirken, så det er sådan stykker sammen af idéer og ting fra mange steder. Men når vi nævner helleristningerne, der er grunden til, at man også finder med Sverige, det er jo fordi, at Sverige har jo tilhørt Bornholm engang jo. Okay, ja. Du kan godt høre, jeg er bornholmer. Ja. Men
Det er fantastisk, for jeg så nemlig også på din hjemmeside. Når man går ind på din hjemmeside, man kan se flere af dine vævestykker er inspireret af hulemalerier. Ja. Men har du været i nogle huler og set det? Nej, jeg har ikke set dem. Jeg har bare læst i nogle bøger og set om dem og sådan noget, og fantaseret ud fra det. Okay. Jeg har lavet et stort tæp i samme nuancer, som hedder Vandringen, fordi folk de vandrer til alle tider. Ja. Og den har så et meget stort lyst kors, men man skal sådan stå lidt specielt for at se den, fordi det er kun en enkelt tråd, der er byttet. Og så vandrer folk på forskellige måder, og dyrene vandrer rundt i det der. Okay. Og du har jo lidt af det der nede i hjørnet, kan jeg se det vandring, ikke også? Ja, der er sådan begyndelsen, ideen til det. Ja, ja. Og du har jo sådan, når du vil lave sådan et stykke her, det består jo faktisk af flere billeder. Ja. Hvordan tænker du, når du starter, ved du, hvad du vil lave? Ja, du snakker om, du laver skitser. Ja, det gør jeg. Det vil faktisk sige, at du har lavet en skitse med alle de her ting på. Ja, ja. Jeg laver først mange små skitser, og dem sætter jeg op som sådan en slags collage. Ja, okay. Og så nogle som dem her, så bruger jeg bagsiden af noget gammelt tapet at tegne på. Ja. Fordi det er sådan tilpas grumset, så får man ikke sådan nogle rene farver, så det bliver sådan lidt dose, som jeg synes, det skulle være. Og så, når jeg har dem sat sammen, så tegner jeg en skitse op på brun papir, hvor jeg bare har omridset af den. Og så har jeg så farveskitserne at se efter, hvilke farver jeg skal væve med. Ja. For når jeg væver, så kan jeg jo kun se cirka 25 cm af gangen af den. Ja. Så man skal have det planlagt godt, når man laver sådan nogle store. Ja, det kan jeg forestille mig. Ja, det skal man. Men det er jo fantastisk, at man kan gøre det. Nu så jeg nemlig et af de andre billeder, du har på din hjemmeside, netop med en masse billeder, som hedder I Viborg, tror jeg. Kan det ikke passe? Jo. Er det I Viborg? Ja, den er lavet til det hedder det. Værket hedder I Viborg. Ja. Og der er jo... Der er 12 forskellige små billeder. Der er en masse små billeder 12, i det hele store der. Ja, den er lavet til en udstilling på Stiftsmuseet i Viborg for nogle år siden. Og jeg tænker, hvordan kan man det? Man laver en skitse, og man beregner. Ja, hvor man bestemmer, hvor de små billeder skal sidde, og så har man jo små skitser af dem og sætter under. Vi ser jo, mens vi snakker, så ser vi jo billedet derfra, der hedder I Viborg. Det er jo, altså, det ser, når jeg så det, så tænkte jeg, hold da op. Altså, der er nogen, der kan noget her. Og det må jeg sige, jeg må virkelig rose dig for dine evner her til at væve og få sådan et kunstværk ud af det. Men så har du jo også her, nu var der jo mange billeder i det her, i billedet, men der er jo en harmoni. Det er jo ikke vidt forskellige. Det hænger sammen. Hvordan passer det med størrelser og sådan noget? Ja, og motiverne passer jo også sammen, det gør det. Ja. Men så har du så de her andre billeder her, som jo er et billede. Ja, ja. Og du laver jo billeder i forskellige størrelser. Du laver det, du kalder små billeder, så ja, det gør jeg. Ja. Og det er jo for mig at se, nu ved jeg, at du har været på Grønland, er det, og så har jeg gået og fotograferet og tegnet ude på klipperne, og så tager jeg nogle udsnit af det, og det er ikke sikkert, det har set sådan ud, men altså, der var noget i et billede, der var godt, noget i et andet, det ville godt, så tegner jeg det sammen til det, jeg vil væve. Ja. Er du ofte på Grønland? Nej, jeg har været det 2 gange, det er det hele. Ja. Første gang var jeg oppe i Lucette, hvor jeg gik og tegnede og gik ud på klipperne og så og læste og tegnede og gjorde ved. Og så var jeg hjemme og vævede en hel masse ting. Og så udstillede jeg op på Grønlands Nationalmuseum. Ja. Og det var faktisk spændende, for et er, at vi danskere synes, nej, der var et isbjerg, det var så spændende. Det var de var vant til at se. Ja. Og det blev godt modtaget deroppe. Så jeg vævede tæt til museet, og så boede jeg jo i en af hans egedes pakhuse, der var lavet i stand, mens jeg var deroppe, så det var en fin ordning. Så en af dine værker, ved jeg jo, hænger jo deroppe. Ja, der hænger en i hans egedes hus også. Ja, der er jo sådan en lille sjov historie knyttet til, for da du gik i skole, så malede eller tegnede du nogle billeder fra Grønland? Nej, jeg tegnede bare et billede af vores hus og sendte til avisen. Nå, det var sådan, det så var. Så fik jeg en bog om hans egede i præmie. Sådan var det, ja. Okay, ja. Og der er så mange år senere kom derop og solgte et tæppe til Grønlands Landsstyre, som hænger i hans eget hus. Det er, det er lidt sjovt. Ja, det, det var sådan, var. Ja. Ja, ja, det er lige om at huske de forskellige ting. Så har du jo så et værk her også, som jeg går ud fra ikke er fra Grønland. Nej, den er ret ny. Ja. Jeg skulle lave en serie, der hed Udvikling.
Kan vi, jeg kan lige tage det ned, så de kan lige få et billede af det her, jo. Ja. Ja, og den der, det er så fra pupperne og larverne og til sommerfuglene. Ja. Og så lavede jeg en med æbleblomst, med en knop og med en blomst og med et æble, der sådan var ved at være færdig. Og jeg lavede en med svampe også, men ja, dem har jeg så lidt mere. Ja, så du har mange naturbilleder, ja, men også blomsterbilleder. Jeg kan også godt lide, at de bliver sådan lidt abstrakte ved siden af det, ja, når det lykkes bedst. Ja, og jeg har set, at du har mange motiver fra Grønland især. Ej, jeg har lavet rigtig mange. Du har lavet rigtig mange? Ja, det har jeg. Ja. Men du siger, at du kun været op to gange, ja, så du må have haft travlt med at lave skitser, eller tager du billeder? Ja. Jamen, jeg gør begge dele. Jeg både laver skitser og billeder og stykker det sammen. Ja. Og så det, man har inde i hovedet, det får lov til at følge med også jo. Ja. Hvad hedder det? Du har jo du har nogle billeder her, som du har, nogle værker, du har lavet. Så, det er den, der hænger i hans egen. Det er den her, ja. Det her, vi ser billedet fra, ja, det øverste billede er fra det er et hus derhjemme, ja, hvor det hænger inden du får det afleveret, og ja, det nederste billede, det er så selve et billede af det værk, som du, der hænger på Hans Egede's, ja, hus på Grønland. Og hvor er det, han har, er det i Nuuk? Det er i Nuuk, ja. Ja. Og du havde også nogle billeder, du ville vise mig i en udvikling, eller nogle af de første billeder, eller hvad var det, du sagde? Ja. Der vævede jeg sådan ret grove ting. Det var i begyndelsen? Ja, det var i begyndelsen. Den er fra 84, den der. Det er fra 84, ja. Den her er fra 90. Det er glasstykker, der er vævet ind. Okay, den er fra 74, siger du? Eller 84. 84. Den er fra 90, så de der er fra 84. Okay, ja. Og der ser du, de er mere grove i det. Ja, det er selvfølgelig svært at se på. Cirka en kvadratmeter store, de der. De er hængt om på landbogården i ja. Ja. Og de er på sådan et billede, er det jo svært at se. Ja, det kan man ikke se til teknikkerne og sådan noget. Nej, det kan man ikke. Det er rigtigt. Og her på bagsiden, kan jeg sige, har du skrevet et brev til landbrugsministeren? Ja. Det var... Var det... Du har, min mand var landmand, og jeg synes på et tidspunkt, der kom simpelthen så mange krav til landmænd. Det var umuligt at honorere, og så vævede jeg det der og sendte over til ham. Så må han kunne forstå, at der var grænser for, hvor meget man kunne forlange mennesker. Må jeg spørge dig om, hvem var landbrugsminister på det her tidspunkt? Jeg har ikke læst artiklen her. Nej. Hvad hed han nu? Bjørn Vest, tror jeg. Og det er Bjørn Vest? Ja, det tror jeg. Yes. Jamen, det var da sjovt, at du sådan gav vide, at man har det. Det har han jo sikkert. Det er ikke sikkert, at det eksisterer mere. Nej, det. Hvor mange år siden er det? Ej, det er mange år siden. Ja. Det er det. Det var i hvert fald i 80'erne, den der. Ja, okay. Jamen, det var da en sjov lille ting, der var lige på bagsiden her. Doris, skal vi lige bytte nogle af dine værker, så vi kan se nogle af de andre værker, du har med? Det kan vi godt. Ja, så jeg ser lige, at vi skifter lige her. Ja, så har vi jo skiftet billederne ud, i hvert fald de fleste af dem. Vi har kun bevaret et her. Og det er jo også nogle fantastiske værker. Og nu kom vi jo slet ikke ind, eller vi har slet ikke snakket om dine transparente værker. Nej. Du må lige forklare lidt, hvad der... Ja, der har man de tråde, der går på langs. Det er dem, man sætter på væven. Ja. Og dem måler jeg ud først, samtidig 10 meter ad gangen. Og så bliver de bredt ud på et sort plastik, og så maler jeg på den. Og vasker det, og så først kommer det på væven. Og så bliver det vævet ind med forskellige farver. I kan godt se, at den skifter jo farve fra grøn og bliver lysere opad. Det er fordi trenden den er farvet i forvejen. Ja. Og så væver man med et islet, der går hele vejen igennem på de tynde her. Og så væver man motivet for sig selv samtidig med selvfølgelig. Ja. Det får sådan et lettere udtryk end de fastvævede tæpper. Ja, det giver et meget specielt billede, kan man sige. Ja. Og det kræver jo så
en helt speciel teknik, ja, som det du gør siger. Det. Ja. Men der maler du så? Ja, jeg maler på trenden, og så bliver det pakket ind i sort plastik, så det bliver farveægte. Ja. Så der er altså, man kan sige, en kombination af det at male og vælge. Ja, det kan man godt sige. Ja. Det er jo ikke så nøjagtigt malet som på et maleri, men det giver jo forskellige farver at arbejde med, og det giver en fin blanding af farver, når man har de der dosede farver på trenden. Ja. Dem har jeg lavet en del af. Der hænger et rigtig stort et, der er 5 meter højt op på Aalborg Universitet. Okay, ja. Ja, fordi du har jo udsmykket flere steder, og du har jo også udsmykket, jeg tror det er 3 kirker i Silkeborg? Ja, jeg har lavet en alterdu til Ballekirke, og jeg har lavet alterdu og messehal til Seop Kirke. Og så for et par år siden, så lavede jeg et alterdu til Viskum Kirke op øst for Viborg. Ja. Men det skal vi da lige vende tilbage til, fordi du har faktisk noget her, men vi skal lige have gjort det her færdigt, du har bag dig her. Det er jo med meget kraftig farve i forhold til det transparente, som du har ved siden af. Ja. Og hvor er vi henne her? Jeg er meget fascineret af store klipper og bjerge, og synes, det er så spændende. Og man kan finde en sten, som er lige så mange linjer i, som i et helt bjerg. Ja. Og et bjerg kan du føje ned til at blive til en sten. Ja. Så det kan jeg godt lide at arbejde med. Og så har jeg sådan arbejdet med en lidt ny væveteknik der med at lave hele tiden sådan nogle små rumper og skifte farverne i dem. Ja. Det er også fra Grønland, eller hvor er det herfra? Det er sådan lidt blandet og lidt fantasi, det der. Så jeg kan ikke lige sige, hvem sted det er fra. Nej, så har vi faktisk et... Ja, det er vel det mest abstrakte, jeg har set af dine værker. Ja, altså også naturinspireret, men altså, der er det lykkedes mig at lave det mere abstrakt. Ja, og det er du... Altså, det er jo helt fantastisk. Og jeg tænker, når man skal væve noget abstrakt billede, som du har gjort her... Jamen, der har jeg jo en temmelig nøjagtig skitse at væve efter. Det har jeg. Ja. Den er malet op først, altså med akvarel og farvekridt og sådan noget forskelligt, hvad jeg nu bruger oven i hinanden. Men det må jo være svært alligevel, fordi der er jo så mange skift der. Ja, der er rigtig mange skift. Ja. Man sidder med mange skytter med forskellige farveblandinger. For mig at se, vil det jo tage en evighed at lave sådan et billede. Ja, men det tager da også noget tid. Det gør det. Og når du siger noget tid... Og så igen... Ja, en 40-50 timer, vil jeg tro, jeg har brugt til den. Og du sidder jo ikke med billedet eller med vævningen i 50 timer ad gangen. Nej, det gør jeg slet ikke. Det vil sige, ikke. Der går en måned med det. Ja, det gør det. Eller altså, mere, måske. Jeg laver 2-4 timer om dagen, sådan cirka. Det er lidt forskelligt. Ja. Afhængig af, hvad jeg ellers laver. Har du så flere værker i gang på én gang? Ikke så tit, men en gang imellem. Ja. Jeg har 2 væv, jeg kan arbejde på, så det er sådan, hvis jeg lige er i gang med noget stort, og så jeg skal have lavet noget småt, så kan jeg sætte det på den anden væv. Ja. Og så igen det der, at jeg blander farverne hele tiden. Du har jo, og det, nu, jeg synes, vi skulle næsten se noget af det der kirkeudsmykning, eller hvad hedder det, okay, hvad er nu de dragter hedder? Som en messehale. En messehale. Ja. Den her er fra en messehale i Seer. Og den er lavet, altså, hvor trenden og male, lidt ligesom jeg har gjort ved transparente tæpper. Ja. Så det var bredt ud over en stor flade. Og så er det malet, så de blev mørkere og grønne indad, og så blev lysere ud på randene. Ja, vi skal prøve at se, om vi kan finde et arkiv. Jeg har været deroppe og lave en udsendelse i Seop Kirke, hvor vi fik at se nogle af de her messehaler. Og det kan jo være, at hun viste en af dine. Hvis hun gjorde, så kommer det på her, mens vi snakker. Og hvis ikke, så kommer det jo ikke på. Og hvad har du mere her? Den er fra kirken i Balle. Alterduen der. Det er fra Ballingkirke. Det er nok 20 år eller siden, jeg har lavet den. Okay. Men den er altså stadigvæk i brug og er lige så pæn. Ja. Så det er jo dejligt, ja, at man ser, at det holder. Ja, men altså, det er jo fantastisk. Og så har vi den sidste her. Ja, det er så fra alterduen fra Seop Kirke. Det er alterduen fra Seop Kirke? Og det er grunden til, at jeg har kulørte bånd. Her har været tit i alterduene været sådan nogle meget hvide nogen, som jeg synes var alt for hvide til sådan nogle gamle kirker. Så jeg har sådan taget udgangspunkt i nogle farver, der var i kirken, og brugt dem til det. Ja, men altså... Hvordan er det kommet i stand med at lave messehaler og altertag? Ja, altså nu boede vi jo i Seop, men den i
til Ballekirk, der havde jeg lavet nogle udsmykninger til landbogården. Og det havde, var der nogen, der havde set, som var med i menighedsrådet. Og så spurgte jeg, om jeg ville det. Og der kendte jeg ikke rigtig noget til at lave skaftevævning, så det var sådan lidt af en bid at sige ja til. Men så lejede jeg mig ind med en øvet skaftevæver og fik lavet nogle prøver, og jeg lejede en væv ude ved hende. Og så tror jeg, at jeg brugte lige så meget tid på at lave prøver, som det tog at lave alt det uen. Ja. Men altså, jeg fik lært noget ved det. Ja, så det men godt altså, det er, jo, det er jo fantastisk at tænke på, at man kan komme derop og se nogle af dine værker. Ja. Du underviser jo også på aftenskole og hjemme på det eget værksted. Ja, det har du kurser? Ja. Det må du lige fortælle lidt om. Altså, først underviste jeg ved AOF i Silkeborg i mange år, hvor jeg havde kurser i lidt forskelligt håndarbejde, men ja. Så også vævning, ikke i billedvævning. Ja. Det kom så senere. Jeg havde nogle hold fra psykisk hæmmede, der lavede billedvævning. Og det var faktisk meget inspirerende. Ja. Og jeg har undervist blinde i 25 år, og nu har jeg så i... Ja, du har undervist blinde? Ja, i vævning. I vævning? Ja, og strik og hækling og sådan noget. Men hvis der er nogen af vores seere, der tænker, ej, det er så fantastisk, dine værker, vi har set her. Jeg vil på kursus her og lære noget af Doris. Så skal man tage til skolen på kreativ fritid i Viborg. Der underviser jeg op nu. Du underviser der fast? Ja, det gør jeg. Ja. Og det, er det om dagen eller aften? Ja, det er om dagen. Det er om dagen. Om vinteren har jeg to hold, mandag og torsdag formiddag. Ja. Og nu her, hvor der er sommerskole, har jeg en hel dag om ugen. Ja. Og i uge 22 har jeg et uge, hvor der kun er billedvævning, og det har jeg igen i uge 31. Ja. Men du har jo også kurser hjemme i det der eget... Jeg har lidt kurser hjemme, ja. Jeg vil lige sige, er atelieret, hedder det det, når man væver? Ja, det gør det. Okay. Eller en vævestue eller værksted, hvad man nu kalder det. Ja. Så og de kurser, du har hjemme i det eget værksted, ja. Hvornår foregår det, eller er det på bestilling, eller...? Altså, det er nogen, der sådan er kommet... mange år, ja. De fleste af dem, fordi vi har haft en hold i ans, så var der pludselig ikke nok til, at det kunne køre på en aftenskole. Men så flyttede vi hjem, og så er der sådan set blevet ved på den måde der. Ja. Så det kører bare helt privat. Ja. Og hvor mange elever tager du ind ad gangen? 10 stykker. 10. Og har du så mange væve derhjemme? Eller? Nej, men billedvæven, så væver de på nogle små blændrammer. Ja, ja. Okay. Så de væver sjældent ting, der er større end den grønne der. Det er mere for at lære teknikken. Ja, ja, og mindre ting, de fleste laver. Ja. Nu er du jo en yngre dame på 77 år. Ja. Har du tænkt dig at fortsætte? Hvor er du henne om 5 år? Du er blevet fem år ældre. Det kan du ikke vide. Det kan man ikke vide. Jeg vil håbe, jeg kan blive ved med at væve, for det holder jeg meget af. Du har jo udstillet mange steder. Du har udstillet i Tyskland, i Polen, ja, du har nævnt Grønland, du har udstillet mange steder i Danmark. Jeg har været udstillet på EU, det er jo troen i Dublin. Det har du også, ja, i England, i Irland, ja. Jeg har været på med censureret udstilling på KS i Tistrup et par gange, og så har jeg lige haft nogen med på Minitex-udstillingen, der også censureret var i Kolding og i Rundtårn. Så det er jo spændende nok en gang imellem for dem anerkendt, at de kan bruges. Så du fortsætter i mange år endnu? Så længe jeg har lyst. Så længe du har jeg lyst, synes, vævningen skal, altså jeg væver, fordi det skal være sjovt. Ja. Og derfor væver jeg også ret forskellige ting. For sådan ind imellem, så væver jeg også et gulvtæppe eller nogle viskestykker, hvis jeg har lyst. Det er også fordi, jeg underviser i det, så skal jeg også kunne lidt af den slags. Jo. Ja. Og dine værker er til salg? Ja, det er de fleste. Og har man lyst til at købe nogle af dine værker, kan man gå ind og se dine værker på din hjemmeside? Ja, det kan man. Som hedder Doris Bundgaard, dorisbundgaardhansen.dk, og den sætter vi på så skærmen her. Ja. Jamen Doris, det har været en fornøjelse at have dig her i studiet. Ja, selv tak. Og tak fordi du vil berige os med dine kunstværker her til alle vores seere her i Østjylland. Og så vil jeg bare sige til seerne, tak fordi I hang på, og jeg håber da også, I synes, det var interessant at møde Doris Bundgaard Hansen her og hendes kunstvævning her og nytte hendes fantastiske værker. Tak for nu, Doris, og tak til jer også, og på gensyn i næste uge, hvor vi har en ny kunstner i studiet.